Ja, hvis jeg forestiller jer, at I er lam i benene. Ja. Det er handicap, lavkærkamp. Hvis man går over og overfalder nogen, så må man ligesom køre sådan en kat. Køre hen over jorden, når man bliver rent bagud, ikke? Færdig ølene. Kast ølene bagud. Skal du hjælpe mig med den her? For jeg har ikke hørt nogen melding om, at jeg skulle være skadig på lavkærkrøvhul endnu. Connery.dk har fået mig herop. Og jeg er pisse beskidt.
fad. Ja, det gjorde det. Os to sammen. Bare sige en ting. Hvis min ryg den fucker op efter det her, så er det Claus' skyld. Udelukket Claus' skyld. Min aftens Carl Mar har været en top dollar. Den har fandme brugt mange kroner. Don't wanna hear about it. Every single one's got a story to tell.